thank <music> you velkommen til endnu en udgave af Halvrummet, som er 3.dk og Brøndby Lyds ugentlige taktiske og analytiske format, hvor vi virkelig kan få lov til i den her uge at gå i dybden med Kasper, hvad fanden det er, der foregår lige for tiden. Er vi bare skideuheldige, eller øh, er vi bare ikke nået så langt, som nogen af os måske havde håbet, vi er var på nuværende tidspunkt? Og det er jo dig, Kasper Pedersbæk, der skal gøre os lidt klogere på det, så velkommen til dig. Tak skal du have. Vi kunne ikke lave det her program, hvis ikke det var fordi, vi havde nogle super gode partnere, som, som støtter op om os. Den første partner, det er Formatbiograf. En biograf, der ligger ude i Balrup som man, hvis man er lytter af det her program, helt sikkert godt kender allerede. Men Formatbiograf har faktisk et godt tilbud til jer, som ser med eller som lytter med. Nemlig, hvis man har lyst til at gå ind og se den film, der hedder Underverden 2, så giver Formatbiograf 20 på alle. Øh, visninger Og øh, det gælder kun hvis man køber billetterne online For man skal skrive øh, rabatkoden Halvrummet Når man øh, køber sine billetter Men så får man altså 20% hvis man går ind og ser Den her underverden 2 den anden partner, det er jer, der ser med og lytter med, for det er jeg i 3.dk's venner. Så hvis I synes, det er fedt, at Kasper og jeg, vi gider at sidde og optage øh, en fredag aften kl. 21.34, så øh, melder I ind i 3.dk's venner og, øh, og støtter os, fordi så, øh, så fortsætter vi øh, med det. det. Det er altid sådan nogle scene fredag aften, og jeg synes, vi ender med at sidde og optage det her, men øh, det er fint nok, vi er dedikeret, og vi gør det. Og det er der, hvor der er ro på børnene, ikke? Jo, det, det er, faktisk primært det, men det, det er, det er sgu lidt, øh, <laughs> er lidt, sent. Der er ikke meget, øh, meget x-faktor eller øh, sådan noget i vores liv. Det er, det ikke kun fodbold. Den, jeg vil sige, den x-faktor, den bringer Brøndby i hvert fald i øjeblikket. Eller gør de. Øh, det, kommer vi, det kommer vi til at tale om nu. Fordi lad os bare komme i gang med, med dagens program, Kasper. Øh, Resultaterne er dårlige lige nu, det tror jeg at alle er, er enige i, men, men hvis vi skal prøve at kigge et spadestik dybere, øh, er, altså, er præstationerne så, eller har præstationerne så været lige så dårlige, som resultaterne har været på det seneste? Mm. Altså, nu skal man passe på med at, at male fanden på væggen, men man skal også øh, passe på at, at være alt for naiv øh, og tro, at, at alt... Øh, går den rigtige vej, og selvfølgelig er det jo klart, at der er nogle resultater, der går imod i øjeblikket. Uh, vi kan hurtigt være enige om, at resultaterne, de er, de er dårlige. Uh, det giver sig selv, når man har tabt tre kampe i træk. Uh, der er så også nogle, nogle præmisser for de her kampe, som jo så har været lidt vidt forskellige. Uh, men jeg vil våge påstå, at at uh, der var, det, det, det er sådan tre også forskellige baggrunde, der ligger bag kampen. Altså den, jeg har været mest uh, træt af, vil jeg næsten sige, var hjemmekamp mod Viborg. Uh, jeg synes også lidt, at man skal huske på i øjeblikket, at selvom øh, det er fair at sige, at spillet halter, øh, og resultattavlen åbenlyst også halter, øh, så er det ikke helt så slemt en præstationsmæssig krise, som det er mere en resultatmæssig krise i øjeblikket. Øh, man skal også huske på, at det er gode hold, vi møder. Når det så er sagt, så kommer det her på baggrund også af en øh, at før og efter-slutspil-hold, øh, hvis man kan sige det sådan i Brøndby. Øh, der har været store ændringer og, og det synes jeg er noget af det som spiller rigtig kraftigt ind på at man også får lidt den her lidt bedre smag og lidt lidt lidt, lidt sådan frustreret smag i munden over at sige men prøv, er det ikke bedre end det er nu og det kan jeg godt forstå at man får for det har heller ikke været kønt de sidste de sidste fem år. Men hvad er så øh, det her hvis du skal komme lidt nærmere ind på det her før og efter slutspillet altså hvad er det for nogle ting der har eller faktorer der har spillet ind? Ja, så altså, hvis du ser på øh, på hvis hvis vi lige øh, trækker en linje ved slutspillet, så man sige før øh, før de her øh, før kamp øh, rundt i 23, altså de første hvad bliver det 18, 19, 20, 22, øh, de kampe som som Jesper sådan der, jamen, der var der utrolig få spillere der blev der blev benyttet. Der var få spillere der blev rykket rundt. Det var en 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 lang øh, eller en bred stor kerne af de samme spillere, som spillede de samme pladser. De spillede mange minutter. Øh, de sidste fem kampe som vi jeg ved godt, de overlapper ind over uh, tre i, i grundspillet, jamen der er det Hermansen, uh, som har spillet maks minutter det er lige omkring 480 minutter uh, det er det Valis, der er tættest på uh, lige omkring 472 minutter, ellers er det kun Umo Jamfer og Vaz, som er og de er ikke over 400, det er jeg tror det er nogle 300 måske, eller noget det der. Er. Men, men i hvert fald de er et stykke, ej, jeg tror det er over 400, men, men stadigvæk et stykke fra og der er slet ikke den samme uh, antal af maks hvis du har kaldt det det til en række andre uh, nøglespillere, eller i hvert fald på nogle nøglepositioner, og det er jo klart, at når du så skifter rundt på en masse nøglepositioner, så får du også, det, det, altså du får ikke den samme, øh, ja, automatisme, eller kald det, hvad du vil, erfaring, rutine i spillet, øh, og, og når man så samtidig er oppe imod hold, som jo vel og mærke har kørt det samme koncept, og en, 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 en kerne af, af en spiller og lang tid, så, så er der større risiko at blive udspillet, og så må man også bare erkende og sige, okay, især FC Nordsjælland, det er et hold, der ligger nummer et, så ja, lige nu er de, er de bedre, øh, uden at det, det så gør det til fede resultater mod dem. Øhm. Men er det så en Jesper Sørensen, der famler, eller er det en Jesper Sørensen, der prøver ting af, øh, eller i virkeligheden måske en kombination af de to? Jeg vil rigtig gerne tro på, at det er en Jesper Sørensen, der prøver ting af, øh, og jeg vil næsten sige, at det skal det være, fordi han må ikke famle i det her. Øh, men når det så er sagt, så synes jeg, at øh, der har været... Øh, det har ikke været kønt, alt sammen. Øh, og faktisk, så øh, som man siger, ja, på mange måder, så var FC Nordsjælland kampen den seneste, kunne sagtens have givet øh, Men jeg synes også, at det skete på en baggrund af, selvfølgelig var det nogle personlige fejl, men det kom også på en baggrund af, at jeg synes, Brøndby gik for meget på kompromis med det, som vi så, der egentlig var godt i grundspillet. Øh, man lå lige pludselig med en helt anden Øhm, jamen du lå med to øh, hurtigløbere dybteløbere på siderne øh, Hedlund og, og Kvistgården i stor stil, så lå FC Midtjylland eller ikke Midtjylland, hvad hedder det, Nordsjælland deres, øh, hvad hedder det deres bakker øh, blive tilbage, så der ikke kom det samme bagrum at løbe i, og så synes jeg lidt at, man, at vi kom til at savne øh, det samme spil i mellemrummet og det samme sådan tålmodighed i boldbesiddelsen og øh, hvad der er mere katastrofalt eller katastrofalt men hvad der virkelig manglede, det var, at Wallis, han kommer for langt fra der, hvor han er bedst. Han er for langt fra der, hvor der er action. Uh, han er for langt fra den sidste tredjedel af banen. Det er som om, at man for at få Hedlund og Kvistgaard med, men så skulle du have Wallis ned på midtbanen. Og der, der, det, han er en god spiller opspillet, det kan han også sagtens. Problemet er bare, at du fjerner ham fra den sidste tredjedel, og det synes jeg virkelig, og det kan man se på hans tal. Færre afslutninger, færre berøringer af feltet, øh, færre skud sidst og det synes jeg er ærgerligt, jeg synes, det var en ærgerlig kompromis at tage, øh, når man så også oveni øh, hiver Aftiden ud på, på bænken. Ja, øh, hvad hedder det, Vas, han fik jo lov til at endelig at starte op på midtbanen, som vi var mange, der havde, havde efterlyst øh, gennem længere tid, og jeg tror, vi alle sammen kan se, at øh, han fik en dårlig start på kampen, men jeg synes jo egentlig, at han, øh, han, han spiller, sig, spiller sig rigtig pænt op. Øh, er det der, han skal spille? Vas altså jeg synes, det er svært, for der, det er jo, det, der er jo to sider af, af mønten. hvad skal ikke være den defensiv af, på midtbanen af de tre eller to, eller hvordan man nu vælger at gøre det op? det synes jeg, han har ikke, han har ikke spillet den position udpræget før. Han har spillet til højre på en tremands i Valencia, og jeg tror også lidt i Vigo. Men han er en playmaker. Han... han skal jo have, altså, når det er så sagt, så vil jeg sige, hvad han skal spille. Hvad uh, er så dominerende på så mange parametre uh, på bolden uh, på afleveringerne. Han har afleveringer til sidste tredjedel, Han har en, uh, chanceskabende afleveringer. Han har afleveringer, der flytter spillet frem af banen uh, over længere distancer. Uh, han er simpelthen en, en altså, det er virkelig markant, hvordan han dominerer en række passningsparametre, uh, hvis, hvis vi vurderer på det. Så for mig at se, er det ikke et spørgsmål om uh, er det kun et spørgsmål om hvor han skal spille det er ikke et spørgsmål om han skal spille der er han simpelthen for, for, øh, for stor en magtfaktor i det og, og, og det overrasker mig en lidt i forhold til at man, man jeg har jo læst lidt kritik af ham nogle forskellige steder Ja, øh, der er nogle, selvfølgelig han skal ikke ned og spille den defensive øh, midtbanen rolle, men ja han skal spille øh, han er virkelig en, en magtfaktor i det udfordringen kan så være jamen, hvad, hvad skal kompromiset være for at tage ham med øh, skal man lade ham spille den forreste midtbanenspiller øh, give ham lidt mere frirum til det skal han, skal han være den ene øh, af de to sekser? Det kræver den rigtige marker at blive matchet op med. Øh, eller skal han være højre bak, Og så siger man fint, øh, bak hvad tager vi med den pris, det koster med det bagrum, han efterlader? Øh, og der, det, det, Jeg synes, det er svært. Jeg synes, det kommer an på, hvad Jesper Sørensen vil have på bakken ellers. Og det bliver jeg så igen præget af. Har han Hedlund på, på højre øh, angriberplads? Jamen, så har han måske ikke behov for på samme måde en bak, der buller op af sidelinjen, hvorimod har han en f ude, som måske gerne vil trække ind i banen, men så giver det mening, hvis der er som på bakken. Jeg synes, der er mange spørgsmål ved det, jeg synes, der er mange ting, der står lidt hen i det uvæsentlige nu for mig. Øh, ja, hvad har med f øh, Nu var han jo henvist til bænken for første gang, siden han kom til Brøndby øh, i kamp mod FC Nordsjælland. Ser du ham komme tilbage øh, på holdet? Nu har Kvistgården selvfølgelig karantæne, så giver det måske lidt sig selv, men... Det jo lidt bemærkelsesværdigt i hvert fald, at han var fravalgt. Jeg, jeg er lidt blandet på det, øh, fordi der er ikke nogen, altså vi, har, vi har set i de syv kampe, øh, der er spillet, der har han jo momentvis øh, trukket nogle ting ud af ærmet, hvor man tænker, det, det er virkelig høj klasse, det han laver. Men han er også alt for langt, der er alt for, der er alt for meget øh, øh, forstyrrelse, altså der er alt for meget, der er langt, for langt mellem, at det er godt, til han falder ud af det. Øh, han, jeg har en forventning om en spiller som ham, og hvis du også kigger på hans historik generelt, han skal komme meget mere til afslutninger, han har haft tror jeg fire skud på mål øh, og det ene mål, det er jo det her øh, altså som jo er lidt et random øh, mål, øh, som det jo ikke det er jo et tilfælde, at der er to, der styrter den anden, og man får en, en fri øh, frit skud for, for 10 meter øh, jeg savner, at han skal blive mere afgørende øh, over længere tid han skal komme frem til flere skud øh, det er en klar forventning, at man spiller og det er jo så igen en af de her ting, øh, at i, øh, hvis du kigger på foråret, et af de store kritikpunkter øh, for mig, øh, i forhold til det her, den her måde, som jeg som, Søren, som spiller på, det er, hvis du, hvis du ser på de skud, der bliver produceret. Du har Ohi, som dominerer markant øh, på antallet af skud, og på øh, farligheden af skuden, altså expected goals, som jo alt andet lige vurderer, altså hvor, hvor, hvor god en position er det, du afslutter fra. Øh, og Wallis kommer lidt efter, men er også blevet præget af, som jeg sagde før, det her med, at han er blevet rykket længere tilbage på banen. Det, det, ødelægger et eller andet sted også det, det offensive, han spil. Og derfra der er der et spring ned til, din, til, til, altså, nu siger jeg, til tredjepladsen på det. Øh, der er simpelthen for få. Altså Jesper Sørensen skal finde en måde at få skabt supplerende skud på. Fordi når Brøndby har øh, Ohi som den dominerende faktor i afslutningsspillet, jamen, hvis han ikke, hvis jeg rammer dagen, det er sådan et... Øh, nærmest en kliché udtryk, men, men, hvis han af en eller anden grund ikke bliver sat op, hvis han har en dag, hvor, han bliver, øh, hvor modstanderen virkelig får pakket ham ind, så er det bare svært lige nu at se, ham. Altså, skal det komme fra Wallis, og hvem ellers, hvem, pr hvem produceret skud over de sidste syv kampe på en stabil niveau? Jeg har ingen. Må jeg komme med et forslag? Jamen, jeg, jeg siger, jamen, måske et jeg vil, lidt til... kontroversielt forslag, men, øh, men måske skulle man prøve at give Christian Cavie chancen fra start. Jamen, jeg, har, jeg har to øh, pointer i det. Øhm... Det er den ene, det er, jeg kunne rigtig godt tænke mig snart at se øh, Oscar Svartau inde. Øh, om han skal starte inden, Pas. Men i hvert fald få mere end skraldespandsminutter på 7-8 minutters indhop. Øh, og derudover, som du siger, Capis, fordi nu har jeg siddet, øh, og det er også noget, der kommer ud, jeg, jeg formentlig udgiver det inde, øh, den her måske bliver udgivet, men en, en, en transferanalyse, dataanalyse af spillere, der er kommet til klubben siden 21, og man må bare sige, Capis er en af dem, som hvor man siger, han tigger flere boks af. Øh, han, øh, han producerer stabilt, han, når han bliver sat ind. Han øh, kommer til skud, han kommer til lavere øh, per 90 minutter. Øh, mange fremadrettede afleveringer, han får tager sin duel dueller defensiv. Han er en spiller, hvor jeg tænker, at han, han, medmindre han træner virkelig elendigt, så, så synes jeg simpelthen, at han skal til at have øh, de minutter på banen, som øh, får at prøve ham af i midtbanekonstellationen også. Så ja, jeg er helt enig. Så kan vi jo lige blive i den der sådan lidt spiller, enkeltspiller fokus, og lad os kigge ud på venstre bak, der er også blevet talt meget om Blas Riveros her på, på det seneste, er du enig Kasper i den kritik, der sådan lidt har været af Blas, og der ikke simpelthen ikke kommer nok øh, fra den kant? 100%, det er, jeg tror også vi havde en op, var det sidste uge, eller var det to uger siden? Ja, forrige uge tror jeg endda. Hvor, at, hvor, han så at, ikke starter inden <laughs> ja, ja. Øh, og, og, der må jeg bare sige at Han har haft otte øh, 8 skud i, øh, i, de kampe han har spillet i foråret øh, Og det er til en samlet værdi Af 0,23 expected goals Det vil sige at altså, det er, jo, det, er jo, tæt på ingenting Altså det er jo der, der, der er, jo ikke et af de her skud som Hvor man siger at det her det er en stor chance Altså det, det er noget der er kvalitet i Han har haft 8 indlæg i de kampe Øh, han har haft 8 øh, øh, vellykkede udfordringer ind mod en det er som om at øh, det ser meget lækkert ud, når han laver øh, når han laver de der, øh, hvor han lige øh, får lukket modstanderen til at øh, åbne kanalen, og så lige prikker han igennem benet på ham og går og lukker men jeg har bare svært ved at se, det, det fører ikke til noget øh, og jeg synes, at han er en af dem, som i foråret har øh, tabt fart nu siger fart, men ikke som i, altså han er jo ikke fordi han er blevet langsommere fysisk, men som i fremdriften i det jeg har svært ved at se ham, altså der, han, han, bidrager ikke med noget, han er der, han er pålidelig, han har også haft nogle gode defensive kampe, men offensivt er det simpelthen ikke nok, øh, Brønd... og det tror jeg også, jeg igen har sagt i øvrigt i en af de første udsendelser, øh, at Brøndby's angrebsspil er meget højdrejet. Mm. Men er det så Kevin Mensa, der skal ind og spille, eller hvad? Jeg synes, det er svært, for jeg synes vidderligt, der mangler noget, noget øh, supplerende kvalitet ud på den side. Øh, jeg ved ikke, med nogle hvad hedder han, Lukas, nu er det Jensen, ikke? Larsen. Larsen, undskyld, Larsen. ja, Larsen. Jamen, det, det er et navn, ikke? Så, øh, jeg synes, altså, den, den er svær at smide spil og sige, prøv at gå ind og udføre det her nu. Altså, ideelt set skal han jo have en, en erfaren spiller foran sig, og så komme ind og begynde at snuse det, for jeg synes, det er voldsomt at begynde at bringe ham ind nu, hvis det var. Øh, uagtet han, øh, de minutter, jeg har set i træningskampen, har været en, en rigtig overraskende fornuftig spiller, når man tænker på, så ung han er. Øh, jeg ved ikke med Mense. det var ikke noget pænt og at kønt indhop mod Nordsjælland. det virkede som om, at, at fodboldformen var et stykke væk. og, og jeg ved heller ikke, om han er fremtiden, men, men for nuværende lige nu, jamen, altså det er ikke sådan, at, at han sidder uh, ubetinget tungt på pladsen. så kan man sige, hvem kunne ellers være i spil? Jamen, jeg vil rigtig nøde begynden begynde at bringe Kappis ind på den venstre bakke, for det er ikke der, han... Han heller ikke selv ser sig selv spille. Han ser sig selv som midtbanespiller spiller Så jeg vil allerhelst have at det skulle være, hvis man ønskede at lave en ændring, så må man vurdere, om Menser han er klar. Jeg synes i hvert fald ikke at være, at han har overvist langt fra. Nej. Det kan være, at han begynder at sit game lidt nu, hvor der rent faktisk er konkurrence til ham på på plads igen efter Kevin Mensah er kommet tilbage fra skadet. Det har vi jo også set før, at nogle gange så hjælper det for spillerne, at de lige ikke er 100% sikre på At de starter ind i den næste kamp øhm, Men Kasper der var jo en lille sådan øh, En kosmetisk øh, ændring I systemet øh, i, I kampen op i, øh, i Farum Lidt mere øh, flad øh, 4-3-3 vi så øh, mm. I Farum øh, Og lidt mere smalt øh, I presset i hvert fald Hvad hedder det øh, Men skal der flere større ændringer til Tror du Eller Øh, kan det løses altså, inden for inden for de rammer de arbejder med nu meget afhænger af, af spillertyperne øh, nu siger du jo selv øh, mod Nordsjælland, og det var jo et taktisk valg og så må man sige, ja, nogle har lykkes nogle har lykkes det ikke, øh, og det var jo et bevidst valg i forhold til at, at Nordsjælland havde hurtige øh, baks og også øh, kan, øh, kanter, som hvor man siger at der har helt sikkert været en kalkyle at sige okay, vi kan tro Nordsjælland i bagrummet plus at man har Hedlund og Kvistgården som begge to arbejder stenhårdt begge veje altså det, det, det må man bare sige, altså så kan man sige at Kvidsgaard, han stresser i afslutningerne, og, og, måske har haft et, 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 et formdyk på outputtet af mål øh, siden forårs sidste år, men han arbejder stenhårdt begge veje. Men ja, det blev smalt. Jeg savner, at, øh, at, som jeg siger, de her roller, øh, man spiller med. Øh, det er de typer spillere, jeg savner Wallis længere frem på banen, som jeg sagde, ud, ud mod venstre, så han har den her mulighed for at trække på tværs af banen, øh, og ligesom hvad skal vi sige, tvinge modstanderen til at skulle forholde sig til, skal, skal bakken, hvem, hvem skal gå med, hvem skal lukke ham ned, øh, han har mulighed for at læse spillet, og bringe noget overtal, inden centralt i banen, plus han kan supplere op på afslutningerne, øh, så for mig er det ikke afgørende, altså tal, øh, informationer er jo meget, hvilke roller der er, hvilke, øh, hvilke type spillere der er, fordi som jeg også lige har sagt, 4-3-3 med øh, Kvist, og Ohi og Hedlund, og foran er en helt anden 4-3-3, end hvis det var med Wallis. Øh, Ohi og her og Eftian for eksempel, bare som eksempel. Ikke? Så jeg synes for nuværende, synes jeg, altså, at den taktiske ramme er fin nok, men jeg synes også, at Jesper Sørensen skal gå tilbage til det, som holdet var godt til i de fem kampe op til. man var bedre til at spille i mellemrummet. Jeg synes ikke, det har været godt. Altså, det har været forfærdeligt spil i mellemrummet mod Viborg, og det har været forfærdeligt spil i mellemrummet mod FC Nordsjælland den seneste kamp, selvom man jo så uagtet alligevel godt kunne have fået et point, måske med derfra. Men nu venter der så en helt anden opgave, altså måske den diametrale modsætning til at spille mod, øh, mod FC Nordsjælland. Øh, nu er det jo øh, Sunday League og klassiske dyder og øh, store midtstopper og lange bolde og en stor angriber op foran. Og en hardhitter på midtbanen. Ja, altså, og, og, og nu siger jeg bare en ting, men det lugter næsten af, øh, ikke helt, men lidt derhen af Brøndby's øh, for, for to år siden. Mm. Og øh, bortset fra at at AGF øh, i Patric ikke har den her øh, hurtigløbende dybdeløb, som Brøndby havde i uger, men, men stadig har man har den her øh, det her fokuspunkt op foran som ligesom er øh, som man godt ved, ja, han kommer til afslutninger, men som alligevel scorer mål, selvom selvom man som modstander godt ved det. Øh, jamen jeg har da en forventning om øh, ubetinget at AGF øh, søndag aften kommer til til Brøndby i den 3-5-2 som har kendetegnet langt den vejen jeg har da også en forventning om, at de vil spille på at få sat, hvem de nu end vælger, øh, som de her to otter på midtbanen, vil prøve at supplere dem op øh, med et hurtigt direkte spil. Og en, jeg har der også en forventning om, at man i Bisæk øh, vil prøve at lade ham rate ud mod højsiden, og især hvis det er, at Brøndby vælger at lade VAS spille højre bak, så vil, vil, vil Bisek uden tvivl forsøge måske at, at komme, som man har set ham mod... Øh, tidligere sæson sæsonen for AGF, den her lidt utraditionelle rolle, hvor han ligesom tager de her, øh, ja, nu siger jeg løb nærmest fra venstre stopper, ikke? Ja. Øh, så skal man prøve at begrænse, Jamen, vi skal prøve at få Nikolaj Poulsen på bolden, øh, vi skal prøve at have ham til at, sætte, øh, til at, at stå for opbygningsspillet vi skal ikke have Mads Emil Madsen for meget på bolden, vi skal prøve at, at kvæle deres, altså de må gerne, man kan jo ikke forhindre AGF i at, at have bolden, eller at prøve at slå afleveringerne, men jeg kunne rigtig godt tænke mig, at man tvang til at spille langt tidligere, så man kunne tage duellen øh, hvad hedder sådan noget, face forward, øh, frem for at man øh, får bolde ned, som Patrick Mortensen kan, kan forlænge, eller at man kan ramme, blive ramt i, i vingbaksene, der løber, der løber bredt bag Brøndby's. Hvor Ligger nøglerne for os i den her kamp Fordi man kunne godt forestille sig Det bliver en svær kamp for Ohi inde i feltet Så det bliver jo Endnu mere vigtigt det der med Som vi talte om tidligere i programmet At der, er nogle andre, at der findes nogle andre mm. trusler at der kommer flere med i feltet Ja altså min, Nu ser jeg min drøm men, men det jeg godt kunne tænke mig at se på søndag Jeg kunne godt tænke mig Jeg kunne godt, jeg kunne godt se Svartsov have en rolle at spille. Fordi jeg kan godt, altså det, det jeg godt se, at det kunne være svært for en Hedlund fra start at skulle ind og trække et hold øh, i, i, længderetningen, som formentlig, de har jo en stenhård defensiv. AGF er jo det hold, der tillader ubetinget fast expectet øh, expected goals imod. Altså det, det, er svært at score imod dem. Jeg kunne godt tænke mig at se, at man, man havde nogle flere mellemrumspillere. Altså jeg kunne godt tænke mig at se, at man, man turde spille med Wallis, øh, Eftjen og Svartau og lade Svartov få den rolle, om Svartov skal spille den her inden central 10-rolle, eller som indadgående kant for højre, på potato, potato, men i hvert fald, at man havde tre spillere, som kunne komme ind og operere, for det er det, man skal ind og ramme AGF. Vi skal turde ramme dem bag deres vingbakker. Enten skal vingbakkerne øh, prøve at lukkes frem med et pres, så der kommer plads bag dem, eller også skal man presse dem så langt ned, så de står fem flat på en linje, og så skal man så kunne øh, angribe midten derfra med et overtal af midtbanefolk, fordi AGF har også tre mand på midtbanen. Så Brøndby skal turde dominere midten og fylde midteraksen øh, op med folk derinde. Men kunne hvad, hvad så med de her øh, ja, de ligger jo så med to wingbacks, øh, og vi har jo selvfølgelig vores to øh, to bakker. Øh, alt efter hvem, hvem der spiller, mm. der, det, det ved vi jo også, det er jo en af, af, af hvad kan man sige, svaghederne ved ved 3-5-2 systemet, det er hvis din vingbak bliver f -f fixeret eller kommer i de her en mod en situationer, så, så bliver der meget plads derude omkring. Mm. Altså, øh, så, så, det er vel også et, et, fokuspunkt for Brøndby. Ubetinget, og øh, altså, jeg, jeg kunne sagtens se, øh, altså, der er jo resonans i begge, øh, både brugen af Sebulonsen og brugen af hvad hedder det, Vas som højre bakke, Sepplunds vil jo bringe, hvis man vælger at have Eftin eller Svartov øh, som, som indergående kan, vil jo bringe bredden. Øh, og, øh, og hvis man skulle sige noget, så ville det måske være det, der lugter af, at man siger, at man har brug for at holde bredden for minimum en bak. Men igen, vælger Jesper Sørensen, øh, Hedlund fra start af, eller ja, en anden løber på siden, det var, det var næsten kun Hedlund under Kristgården mm. og karantæne, Jamen, så, øh, så giver det måske ikke så meget mening med to, der holder siden. Øh, så jeg, jeg kunne måske godt øh, helmenest at jeg at jeg gik vil gå med øh, med Sebulonsen på siden og så øh, lavas funde øh, en rolle på midtbanen. Sammen med hvem? Fordi øh, Mathias Greve, altså mit bud her fredag aften han bliver heller ikke klar til på søndag. Det tror jeg ikke. Øh, han, er, han, han, han er tvivlsom stadigvæk. Jeg tror ikke man har lyst til at tage nogle chancer. Så sammen med hvem? Ja, og jeg synes det er svært, fordi jeg synes øh, jeg synes der er... Øh, uh, man uh, altså, jeg siger mangel eller risiko. altså lad, mig, sige det sådan, at jeg vil udelukke helt øh, uh, Det håber jeg virkelig ikke. Uh, det håber jeg simpelthen ikke, at vi, vi skal ikke, og ikke noget hate på, på Rado, uh, men vi skal ikke bruge minutter på ham nu. Uh, det kommer an på, hvad, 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 hvad Jesper Sørensen vil. Jo uh, Joe Bell, det er afleveringerne. Han er jo han er god til at drive bold, altså få, hvad skal vi sige, flyttet bolden i afleveringerne. Men bliver det for tyndbenet med kun ham og, og vas i forhold til det defensive, Jeg synes, det er svært. Altså, jeg synes også, som jeg siger før, at en spiller som ham, en god tovejsspiller, som kan komme i feltet. Altså igen, hvis man skulle gå, gå eksperimentar i det, så ville det være kabis for at prøve, for at give ham den chance. Altså igen, situationen i betragtning, der har været 8 point, 6 point op til den næste position, ikke? Øh, femtepladsen. Hvad er der 10 eller sådan op til AGF på fjerdepladsen, eller hvad det er, ikke? Altså, det, det er så, altså, det er så langt, du har sådan lige nu, så for mig giver det ikke så meget mening, at I kigge på pointene lige nu. Jeg vil bare gerne have, at man skralder fra, så man, så man bruger, bruger dem, der giver mening fremadrettet. Ja og tænk nu hvis der lige pludselig var et eller andet der fungerer Hvis Kappis var en åbenbaring på den der ene øh, Midtbaneplads øh, Og tænker hold da op hvorfor har vi ikke spillet med ham i hele tiden Eller når Svartov kommer tilbage Og brænder banen af hmm. Og siger okay ja så here Jeg we synes go. i hvert fald okay. der, er, jeg synes, der, er, jeg synes, der er nogle ting Som taler for snart At øh, Kappis skal have chancen Han har, ikke, han har leveret øh, Mere eller mindre hver gang han har spillet i Brøndby øh, Trøjen øh, Han er øh, altså, han, træner, han har fået ros for, for træningen. Øh, han, han, spiller en, han, altså, han er en rolle, hvor han kan aflevere med begge ben. Han øh, dækker fint offensivt, såvel som defensivt. Øh, han kan stå de lange, han kan stå de korte afleveringer. Han er i stress ikke på bolden. Jeg vil i hvert fald gerne se, der, se ham, før jeg øh, dømmer ham ud af Brøndby til sommer. Fær nok, Kasper. Det var det, vi skulle igennem øh, den her fredag aften. Nu øh... Kan du gå tilbage i uh, hovedhuset og se Barnaby med konen? <laughs> og uh, <laughs> så uh, vil jeg bare sige tak, fordi du var med her i den her uge også. Selv tak. Tak til Formatbiograf og tak til jer i 3.dk's venner. Husk, at der er 20% på billetter til underverden 2, hvis du bruger rabatkoden HALRUMMET, når du er inde i, hos, på online hos Formatbiograf og køber billetterne. Det er kun online, når rabatkoden gælder, så øh, husk det. Men 20% på underverden 2. Vi er tilbage med mere HALRUMMET i næste uge. Vi ses og vi lyttes.